Hej alle sammen, og velkommen til vores kanal. Skal vi lige præsentere os selv? Yes. Så jeg hedder Cindy, og er 15 år. Ja, jeg hedder Cecilie, og jeg er også 15 år. Vi går på samme skole og i samme klasse i Albertslund. 26 år. Hvorfor er du så cringe? Det er jeg ikke. For helvede, mand. Vi beklager for, at det er så mørkt. Solen er gået ned. Den er borte. Men vi har noget opvarmningsstemnings... Det giver lidt stemning. Men det går nok. Vi overlever. Det gør I også. Så vi laver vores første video, som er en Q&A, hvor vi ærer jeres cues. Punch! Lad os bare komme i gang. Find lige spørgsmålene fra. Okay, første spørgsmål er, hvad fik jeg til at lave en YouTube-kanal? Og altså, skal jeg bare lige? Yes, okay. Jeg har længe ville lave en YouTube-kanal, men du ved, jeg har ikke rigtig turet. Så jeg tænkte, yes, okay, du vil også lave en YouTube-kanal, eller ikke? Jo, jeg vil også gerne lave en YouTube-kanal, men jeg tror det heller ikke. Nej, så vi tænkte, okay, så lad os bare slå sammen og gøre det, fordi så bliver det lidt mindre akavet, og så kan man bare ligesom... Næste spørgsmål. Hvem havde I mest mednavn og efternavn? Donald Trump. Wow! Jeg synes bare, vi skal gå videre. Næste spørgsmål er, hvor lang tid bruger I på at gøre klar om morgenen? Jeg bruger højst 30 minutter, men det kommer altså an på, hvor hurtigt, hvad jeg laver, tager jeg bad, tager jeg ikke bad. Hvor lang tid tager det til at finde tøj, så højst halv time. Det ved jeg ikke, jeg tror jeg tager også 30 minutter, det er meget forskelligt. Yes. Ja. Har I en kæreste, flirt eller crush? Ja, det siger jeg. Ja, jeg har en kæreste, der også går i min skole. Hvad med dig, Cindy? Ja. Har I crush? Hvem dog? Det stod der ikke noget om, så... It's more than crush, more than like, more than love. Baby, I'ma make you mine, and I ain't giving up. This more than a crush, more than like, more than love. Hvad skal jeres kanal handle om? Det er lidt af hvert. Vi ved det ikke helt. Lidt af det hele. Det finder vi ud af. Yes. Næste spørgsmål. Hvem er bossen i Lunden? Og det er Mikkel Holmsø. Hvad fik dig til at lave den der mail challenge? Den er nok til dig. Okay. Som I kan se, så har jeg været på en anden YouTube. En af mine venners, der hedder Rune. Det gik ikke så godt. Det var ikke så kønt. Men Næste spørgsmål. Hvad er jeres yndlingsfag i skolen? Engelsk. Altså, det er ikke fordi jeg kan lide læreren, men bare faget. Engelsk er mit yndlings. Altså, det er det bedste. Jeg kan godt lide at lære. Ikke alle. Nej, men Lars. Han hader mig, så du ved, det er sådan passiv. Love-hate relationship. Ja, jeg tror også, der er noget med lærerne at gøre. Vi er ikke, vores skole er ikke særlig kreativ. Nej, overhovedet ikke. Slet ikke. Okay, næste spørgsmål. Okay, hvad er jeres livret? Det er i hvert fald græs. Fordi du ved, hun er veganer, så du kan sgu ikke... Nå jo, der er sushi uden fisk. Min livret er sushi. Men jeg tror, min livret er faktisk hjemmelavet pizza. Bare sådan en god gammel klassisk, ikke? Er det ikke bare koldt herinde? Eller er det varmt? Sidste spørgsmål. Hvad er jeres fremtidige planer? Godt spørgsmål. Jeg skal i hvert fald på gymnasiet, og efter det... Hvor? Det ved jeg ikke helt endnu. Så langt er ikke noget. Men næste år. Og så vil jeg i hvert fald efter det selvfølgelig tage universitetet, få en eller anden uddannelse, blive uddannet et eller andet, og så få børn og en mand. Hvilken rækkefølge? Hvad? Børn eller mand først? Først mand. Jeg vil også gerne tjene mange penge, faktisk. Jeg vil gerne eje en risifrutti factory. Ja. Og så vil jeg gerne blive medejer i Toms chokoladebar, og så vil jeg gerne lære at lave gifler. Nej, jeg skal på efterskole næste år i Ringsted. Skovbo efterskole. Og så efter det konge. Jeg kan ikke
finde ud af det. Heller ikke mig. Efter det, så vil jeg gerne til Rødovre Gymnasium. Og så skal jeg bare have en uddannelse. Ingen børn. Masser af børn. Okay, altså, det var så det for den her første video. Jeg håber, vi håber, at I kunne lide den. Og tak fordi I så med. Og by the way, vi har lavet en Instagram sammen, Yes. som I meget gerne må følge, som vi skriver måske her eller et eller andet sted. Men den skal I meget gerne gå og følge, og husk at subscribe, abonnere. Vores Instagrams kommer også et sted på skærmen, men vores personlige. Ja. Og så håber vi, at I nød videoen, og der kommer rigtig mange flere, fordi at, vi kan sgu godt lide at lave videoer. Så I slipper ikke så hurtigt af med os. nej, det er starten på noget stort, det her. Ja, det er det. Så ha' det godt. Og vi ses næste gang. Hej hej. Jo! Ja! Hvordan slår man det? 26-20. Underligt. Nej. Stop!